trænger til at blive bumpet. Jeg tænker, at en af jer melder jer her om lidt, og så går vi lige ud og bumper. Var det ikke noget for dig? Eller dig måske? Jeg tænker, det er bedst med en, der har en kunstnerisk sjæl, for jeg har den her idé. Hvad nu, hvis vi sætter lærred op? Jeg tænker på, at vi kunne sætte lærred op hele vejen rundt om, og så bumper du, og så har vi et kunstværk. Du kunne kalde det Ulla Jacobsen nu på lærred. Og så hvis du nu melder dig lige om lidt, og vi så går ud og bumper, og jeg bliver opsamlet på lærrederne, når du springer mig i luften. Og hvis I så hænger mig op, eller hænger lærrederne op, så vil jeg jo næsten eksistere til evig tid, ikke? Altså næsten. Jeg kunne godt trænge til at blive bumpet, ja. Hvorfor den hemmelighed? Den siger jeg ikke. Den får jeg aldrig ud af mig. Det har ikke noget med min muffintælge at gøre. Slet ikke, nej. Hvordan kunne I tro det, eller min eksistens, der er lige så skæv som mine bryster? Og min søster er dejlig. Jamen, det er jo der, det synes jeg da også. Jeg kan da godt se, at overlæge med 3 børn og lækker mand lyder stort. Større end pædagog for Albert Stund, der ikke kan lappe en cykel. Min mor er en rar dame. Hun elsker mig ikke, men jeg er single. Ulla er single. Surprise! Mine venner kalder mig kassen. Altså sådan en til blomstak. Og i går var der Tom Tommy-fætter på Skinebanden, ja. Skønt med kastanjesamling. Et stik af barndom, durk i hjernen og minder, indgroede gamle minder. Jeg har altid været nummer 1 til at lave kastanjedyr. Og piberenserengle, det siger mor også. Min søster kan slet ikke følge med på det punkt. Det kan hun altså ikke. Det var bare så hyggeligt for træffigt hjemligt. En stor familie. Bye! Det betyder alt, det gør det simpelthen alt. Familien. Alle er brikker i puslespil, og vi connecter bare. Det gør vi altså. Og det er altså ikke min skyld, at der mangler en brik af himlen. I går fandt jeg dem. Nede under min forældres innovationsseng. I ved de der kører sådan mærkeligt rundt. Hvad lavede den der? Kan I svare på det? Kan du svare på det? Jeg tror ikke, jeg kan svare på det. Og så der, hvor mine forældre suser rundt hver aften. Det rene Tivoli. Bump mig! Jeg vil lave et billede til jer. Et billede, hvor I kan se det hele. Selv min jomfruhinde vil jo se. Den vil blive offentliggjort. Det er nu, du skal melde dig, og så går vi ud og bumper, gør vi. Bumper, så jeg splatter ud, og så må I alle sammen love, at I kommer og ser mig, når jeg engang bliver hængt op, ikke? Kig efter højre bryst, det er næsten morsomt. Bump mig. Jeg trænger til at blive bumpet.